Wer may I? Definier du mal. Kan du rumme hele mig? At jeg lige så stolt som dig? Skal jeg svines til for at spise gris? Og synes du, jeg skal dæmpe mig? Ser du mit handicap? Eller ser du mig? Er der plads til alles sag? Må jeg finde mit hjerte? Gjør krig os til fjender? Eller venner? Er vi der for hinanden? Hvornår har jeg gjort min pligt? Er jeg farlig? Eller kærlig? Må jeg være fri? Er jeg utilstrækkelig? Eller stærkere end du tror? Står du sammen med mig? Eller lader du mig være alene? Følger du min rytme? Lytter du til min stemme? Alle har en holdning til, hvornår jeg er god nok. Dansk på egen præmisser. Mere end en hudfarve. Giv mig plads til at finde min egen vej. Til at træffe min egen valg. Begå min egen fejl. Find mit eget jeg.